Velkommen til TV2 Handel. Jeg vil nu interviewe Tony, som har haft nogle problemer i sit parforhold. Jeg vil først spørge dig om, hvorfor I holdt den fest. Jamen, det var fordi, at min kone havde fået den fantastiske idé, at det må være vores tur til at holde nytårsaften den her gang, da vi altid var ude ved vores venner nytårsaften. Hvorfor havde hun så travlt med, hvad du skulle gøre hele tiden, og snakkede grimt til dig? Jamen, det havde nok noget at gøre med, at vi var lige kommet ind i en svær periode der. Ja, så... Er du klar? Ja. Okay. Jeg var kommet til at være sammen med min eks. Jeg havde været sammen med min ekskone. Utro. Desværre. Og så havde min daværende kone jo så fundet ud af det. Så var der ikke så god stemning. Hvorfor var det, du stod og græd? Det var fordi, at jeg kunne slet ikke lige overskue, at vi skulle til at have gæster og alt det med den dårlige stemning, der var mellem mig og min kone. Jeg kunne slet ikke lige klare det ordentligt. Angrer du din fejltagelse? Ja, selvfølgelig gør det. Altså, jeg kunne godt lide min kone. Og, ved du, hvorfor hun gik? Jamen, jeg kunne forestille mig, at hun sagde jo som sagt, at så må det være sådan, da der kun var 15 stole den aften, og vi skulle være 16. Så sagde hun, at så må det være sådan, og så tog hun sin ting og gik. Så jeg har ikke hørt fra hende siden. Og så fuck jeg right the pussy. Okay. Ej. Bare gør det, du er klar. Okay. Jeg har været sammen med min... Hvad fuck vil I? Jeg har været sammen med min ekskæreste. Jeg kunne ikke stå for den frække teglud. Nej. Jeg kunne ikke... Jeg var fuld, og... Ja, så skete der desværre nogle ting. Bare lige sige, jeg var fuld, og så var der den teglud der. Gør lige det. Hvor meget mangler det? Bare sige, jeg var... Et spørgsmål. Bare sige, jeg var fuld, og der var lige den teglud der. Nej, hvor meget mangler det? Et spørgsmål. Hvad har du gjort for, at hun behandlede dig på den måde? Tak for det. I er færdige.